Hey, så kommer videoen her om opgaven. Det er jo som sagt de her punkter, der skal igennem. Jeg tænker, jeg kører et site igennem, så helt enig om, hvad der skal laves. Noget af det, tænker jeg, er easy peasy for dig, og så er du i hvert fald i søvn, så må du bare lige skrue hurtigt op for hastigheden på videoen. Og det kan også omvendt være, du snakker for hurtigt, så kan du sætte hastigheden lidt ned ind i loomen. Men ja, helt generelt kan man sige, at det er sådan en test af AI-genereret indhold. Det er ligesom, altså jeg har lidt over 100 sites, hvor jeg har blastet en masse AI-indhold ind. Her er der for eksempel 340 artikler. Og skal det laves en smule på sitet. Det er alle sammen exakt match domæner. Det vil sige, at de alle sammen har et søgeord i domænenavnet. Så her er det sommerhus med pool. Der ligesom er domænenavnet. Som nævnt er en test i forhold til AI tekst og indhold, hvordan det performer, og det er så mange sites, så det er ikke sådan, der skal ikke sidde og nusse som noget og gøre det sådan helt virkelig lækkert og godt. Det skal egentlig bare brages igennem, så det bliver sådan anstændigt, så business casen går op. Jeps. Ja, jeg tænker nogle grund til at snakke for meget, det er bare at hoppe i gang. Så der er den her. Copy-paste indhold fra indlæg X til en ny side gøres en gang. Og det er fordi, at når vi poster AI-indhold, så kan vi kun køre til forsiden. Så der er en kategori her, indlæg, alle kategorier, forside. Så der er et indlæg, der ligesom er valgt til forside, det er det, vi skal have på forsiden. Og så går vi lige over her på sider. Ny side, åbner en ny fan, går vi ind her på indlægget forside. Så kopierer vi bare indholdet over til den nye side. Så det vil sige, at vi skal have indholdet fra et indlæg til en side. Det er bare med billeder af det hele. Og yes. Simple as that udgiver. Og så må man også gerne lige ændre sloggen til søgeordet. Jeg tror ikke, det gør så meget forsiden, når det er forsiden. Den er lige væk. Sætter vi den her. Sådan der. Opdater. Godt, så er den. Så er siden lavet, så skal indlægget, det originalt skal slettes her og flytte til papirkurve. Yes. Skal vi lige over i kategorier her. Indlægkategorier, og så slet den, der hedder forside, for den er ligesom tom nu. Alright. Godt. Det var step 1. Step 2. Ændre URL-struktur. Det er nede i indstillinger, permanente links. Den står allerede her på navn på indlæg, så den er sådan, den skal være. Nogle gange er den heroppe, skal den være her på navn på indlæg. Kategorier, omdøb og nedlæg. Går vi over indlægget kategorier igen. Og det der er ved det er, at indlægget er ligesom smidt i nogle forskellige kategorier, som er lavet også via AI og sådan, og nogle gange så er der nogle kategorier, der ikke er så meget i. For eksempel her der er en med en, så den skal slettes, og så skal den indlæg føres over en anden. Desværre er det her site sådan lidt mere forvirrende anderledes end de andre sites, fordi normalt så vil det være sådan så, at vi har en kategori, hvad kan være som eksempel, sæt den her, nu skal vi se. Nej, det var dumt. BioPies, sådan der. Så er der det kunne så være, så kategorien her butikker, mærker, materialer, modeller, og så noget om bioetanol, og så øvrige. Så det er ligesom det er de kategorier, der ligesom er. Så kan det være, der har været en anden kategori, der ligesom hedder størrelse eller et eller andet, har vi så fundet, okay, der var kun 2 artikler i, så der har vi slettet, og så har vi smidt artikler, der var i over i øvrige for eksempel. Det der er her, det er, at når der ikke ligesom er nok indhold omkring søgeordet, nok søgninger i Google omkring det, for eksempel her som sommerhus på pool, så har vi også tilføjet andre søgeord. Så her har vi også været inde på noget med ferielejligheder, og vi har også været inde på noget med salg af sommerhus. Men her for eksempel i BioPies, der er alt sammen her noget med BioPies butikker, alt sammen noget med BioPies mærker, BioPies materialer, og så har vi tilføjet bioetanol. Her er der så bare tilføjet ret meget, så det gør den her lidt rodet at starte med. Normalt vil der kun være 4-5 kategorier eller sådan noget. Men i hvert fald, alt der ikke hedder noget, altså her hedder det hoteltype, hotel og ferielejlighed, men alt der ikke hedder, så her
type, tidspunkt, størrelse, salg, luksus, lokation. Det er alt sammen noget med sommerhus med pool, men når der så står en anden ting foran, f.eks. hotel, så er det sådan noget med hotel i stedet for sommerhus. Fældelejlighed. Håber det giver mening, at det ikke bliver for rodet. Det er ikke så mange, hvor der er så mange, men ja. Men derfor det vi kigger efter, det er her, hvor mange artikler der er i. Jeg vil gerne have tæt på 10 i hver minimum, ellers så nedlægger vi den. Her er der 53, 54, så er der en her, hvor vi kun har en i. Så det vil vi gerne slette. Så trykker vi bare slet. Så er der en her, der hedder tidspunkt, kun 4 i. Den er sgu også for lidt, så den vil jeg også slette. Så er der en her, der hedder type. Den er sådan lige på grænsen. Fordi vi har så mange kategorier allerede, så vil jeg faktisk slette den. Men hvis der ikke havde været så mange, vil jeg lade den være, fordi 7 er okay. Så hvis der havde været meget få kategorier, så kan man komme afsted med et færre antal. Men hvis der er mange som her, så sletter vi dem. Så rører de automatisk ned i uncategorized. Se, nu går den fra 0 til 12. Så skal vi i en indlæg. Vælge uncategorized. Så man kan sige, at hele den her opgave, der er sådan lidt ting selv. Det er ikke bare det er næsten det samme altid, men ja. Så skal vi markere dem, masser, men redigere. Vælge den kategori, der hedder øvrige. Det vil så altid være øvrige, den skal lægges i. Opdatere. Og så er det lidt til, nu skal man manuelt ind og afklikke uncategorized. Det kan godt være, at man kan få et plugin til det. Men jeg fokuserer på at have så få plugins som muligt på sitesene. Og ofte er det ikke, nogen af dem skal der slet ikke gøres noget med. Så det tænker jeg er fint. Det kan også være, at der er en smartere måde. Man kan markere alle og unklikke. Det har jeg bare ikke kunne finde ud af. Jeg har kun fundet ud af at tilføje kategorier, ikke fjerne. Yes. Håber det giver nogenlunde mening. Som sagt er det ikke så tit, at der er så meget at gøre her. Nogle gange skal der slet ikke gøres noget. Det er egentlig det, håbet er. Yes, uncategorized. Godt så er det done. Kategorier. Så er der menu. Relateret. Går vi ind i menu. Laver vi en hovedmenu. Okay. Så tager vi kategorier. Vis alle. Vælg alle. Tilføj. Så fjerner vi de uncategorized, skal ikke være på. Og så i det her tilfælde, så vil vi nok blive nødt til at ligesom omdøbe nogle af dem, for ellers fylder det for meget. Vi kan prøve at se, hvordan det ser ud på sitet. Det er så okay, når vi skifter tema, kan det være, at de som fylder for meget. Så der vil jeg lige hurtigt. Det er meget sjældent, du egentlig skal gøre det. Så det jeg skal gøre, det er bare lige at ændre selve menunavnet, ikke selve sidekategorinavnet, så bare lige ændre her. Sådan det. Ved du, jeg glemte lige her i kategorier. Nogle gange så får vi fucket AI'en på fucket, så de starter ikke med stort. Så man skal lige køre alle sammen igennem, så de starter med stort. Ikke i sloggen, korttitlen der, bare i selve navnet. Og ja, som sagt normalt, altså, så er der 5 kategorier eller sådan noget i det hele. Så den her bare lidt speciel. Lidt irriterende, så bliver jeg pauser den lige. Og så fik jeg kørt det. Og så går vi over i menuer igen. Gør færdig. Ja, som sagt, der er bare lige ændret til DK. Der, så fylder det lidt mindre, og så burde det være fint nok. Yes. Menu, klart, det skal lige tilbage til senere, men fint. Ja, så skal vi have lavet titlen, og så gør så forsiden bliver brugt som forsiden. Og så efter det kommer temaet, og det hænger egentlig lidt sammen. Ja, så går vi i udseende, tilpas, website identitet, og der hedder den bare altid domænet. Så må den gerne hedde sommerhus med pool uden, og så kan det sådan noget skift lidt mellem hjemmesiden eller online, magasinet, bloggen, et eller andet. Bare så det ikke bliver det samme altid. Nogle gange kan du også, hvis det lige giver mening at skrive her, så kan du også tilføje det. Ja, det er igen den lidt udfordrende, fordi hvad skal der stå, men ofte vil det bare være hjemmesiden, bloggen,
website et eller andet, men det skal bare ikke hele tiden være det samme, fordi der er så mange sites, der skal være noget forskelligt. Så går vi i forsideindstillinger, og så en statisk side, og så vælger vi vores side. Så det der punkt klaret. Ændrer titlen her og gør så forsiden bliver brugt som forsiden. Så skal vi i tema og theme. Jeg tror lige at køre nogle af de andre først faktisk. Vi venter med den, så vi bare lige herned. Bare lidt rundt om rækkefølgen. Okay, så vi fjerner kommentarer, så vær sikker på det rigtige sprog. Ofte vil den være sat til dansk, men det første er indstillinger her, og så generelt, så jeg tjekker, om den står på dansk. Det gør den her, så det er fint. Så er der diskussion her under kommentarer. Der skal vi gøre, normalt er de der hakket af, de skal ikke være hakket af. Og så skal alle de her være hakket af, og der skal skrives et her. Så ingen hakker der, hakker i de 3 første øverste, og en dag. Det er punkt done. Nu skal vi lave en omside og en kontaktside. Så vi går i sider, tilføjer ny 2 gange. Kalder om. Kalder kontakt. På kontaktsiden plejer jeg ikke at skrive noget, plejer bare at tilføje plugin her, så tilføje plugin, tilføje nyt, og så det der hedder contact form 7, installere, aktivere, kom så, og så finde det i indstillinger, og kopiere koden, går på kontaktsiden, sæt shortkoden ind, og så er kontaktsiden lavet. Så er vi på omsiden, og der skriver et eller andet generisk random, men igen som varierer lidt fra hjemmesiden til, man skriver vi hej og velkommen til. Nogle gange skriver du bare velkommen til, nogle gange skriver du bare hej, nogle gange skriver du noget helt andet. Hej, vel som er vores hjemmeside. Tak fordi du læser med. Vi har fået lavet meget. Ja, og her det er sådan lidt svært, fordi man skal skrive et eller andet random, hvis det er et eller andet, der er et eller andet med BioPython, så det er måske meningen for, at der skriver noget med det, men sådan et eller andet forskelligt, der skal bare lige stå et par sætninger. Det man også skal nævne, det er, at indholdet er lavet af AI, så der kan være fejl eller forkert info, og så det kan indeholde annoncer. Vi skal bare ikke nævne AI, så her, derfor vil jeg skrive den. Vi har fået lavet meget indhold til hjemmesiden ved hjælp af nyeste teknologi. Der kan dog forekomme forkert info og fejl, så vær lige ops. I stedet for den nyeste teknologi kan det også være ved hjælp af robotter, ved hjælp af de seneste nye metoder eller et eller andet. Og i stedet for forkert info fejl kan også bare være fejl. Der vil ikke stå off, der kan også stå bemærker sådan. Ja, så tror jeg, siden kan indeholde annoncer. Ja. Og her kræver det lige, at man udgiver vi. Kræver lige, at man lige tænker en lille smule. Ja, men et eller andet random, altså det er ikke. Ja. Godt, så går vi faktisk lige til menuen og tilføjer de sider. Du kan nogle gange ligger der sådan en her disclaimer, denne side indeholder reklamer. Det er der ikke på særlig mange af dem, men i hvert fald så er lige siderne tilføj. Og så hvis der ikke er en disclaimer, så er det bare brugerdefineret link, tilføjer med et hashtag, skriv et eller andet, så kommer den her, så linker den bare til den side man er på. Så skal vi også lige have skrevet et eller andet indhold kan have fejl eller annoncer. Og der skriver man egentlig lidt i samme stil, som man skriver på omsiden. Så hvis man havde skrevet noget med robotter eller et eller andet, så har man skrevet det der også. Men det skal bare være meget, meget kort. Så gemmer vi. Går lidt på forsiden, ser om det ser nogenlunde ud. Ja, nu fylder det så meget, men altså det må være sådan der. Yes. Godt, omsiden done. Kontaktside. Yes. Så kører vi TOC. Det må du gerne nøjes med at køre på hver anden. Men det er plugin, tilføje ny.
Det der table of content, indholdsfortegnelse, installere og aktivere. Så skal vi ikke upgrade, så går vi i settings herovre. Fint. Så retter jeg her til 5, 6, 7 stykker, sætter den til her. Her retter man til indholdsfortegnelse, indholdsoversigt, indhold på denne side igen, mixer det op. På nogle af dem må du gerne have initially hide, på nogle af dem må du gerne lade være hakke af, og så ændrer lige det her, så der står på en anden måde nogle gange. Yes, det er egentlig så, ja, nu skal jeg ændre det der til 190, bare så den fylder lidt mindre. Og så nogle gange, hvis du husker det, lige ændrer farven, bare lad den være ellers. Og det gør jo så bare, at der kommer sådan en indholdsfortegnelse på. Hvis jeg engang gider den ikke til, så ligge på siden eller hvad. Så skal man rød cache. Nu har jeg kanskje nogle gange drevet den op på forsiden, men den ligger på de andre. Sådan der. Ja. Godt, og som sagt, så den på hver anden eller tredje side, så må ikke stille op i det der, jeg lige viste. Ja. Så er vi færdige med den. Så kommer vi til selve temaet. Og det egentlig handler om, det er bare at finde et tema. Max bruger det samme tema på 2, ikke mere end 3, helst max 2 faktisk, så bliver tilføjet nyt. Så kan man overveje jo, og her det er noget med sommerhus, en pool eller en holiday, skriv om den passer. Et eller andet random, så installere, aktivere. Så går vi også se, hvordan det ser ud. Og det skal jo ikke være pænt, for det her skal bare rulles igennem, det skal bare have forskellige temaer på. Så skal vi jo se, hvordan ser siden ud. Den nye tema, den ser egentlig pænt nok ud, så det er fint. Men jeg kan så se, at menuen er fucked, den smider ikke menupunkterne med. Så går vi over i temaer tilpas her, så vi kan få lov til at rette det. Vi gider ikke upgrade til Pro eller noget, det kan vi umiddelbart ikke. Lidt irriterende, men så er det sådan, så må vi bare vælge et andet tema. Så vi aktiverer lige det gamle, sætter det vi har installeret, så der ikke er for mange temaer, og så søger vi igen. Og som sagt er det jo ikke så mange sider, der har så lang menu, så der var jo ikke et problem. Hvis den havde en kort menu, og alle punkterne var der, var det fint nok, for det så pænt nok ud ellers, men ja. Lukker der. Jeg skal finde en anden tema. Scroll travel igen. Det kan også bare, i stedet for at skrive noget, og bare scroll langt ned her, fordi det er de populære først, det er ofte de gode. Så bare hvis der er en rullemus, så kører den ned og lader den rulle selv. Den skal lige tænke lidt nogle gange, den der, så du kommer ned. Ja. Det der for eksempel. Nu scroller jeg bare lige travel. Og så siger vi, tager vi den her travel boost. Installere. Aktivere. Og aktivere. Gå og kigge igen, hvordan den ser ud her. Ja, det ser egentlig visuelt fint ud. Menuen er fucked igen. Igen et problem med lorte mange menupunkter, men lad os se i tilpas her, om vi ikke kan få lov til at ændre det. Det er sådan en mærkelig en, hvor vi ikke får lov til at gøre en skid. Det er bare lige uheldigt, vi lige har ramt 2. Sådan et der telefonen vil gerne have væk jo. Jeg skulle ikke bruge det her så meget, men så normalt, når man går ind i tilpas, så kan man til. Det er også smidt alt muligt ekstra på her. Det er lort. Det plejer sådan at være 5. eller 10. tema, der ikke er godt, men det er så bare uheldigt nu. Så aktiverer vi det gamle, sletter det her, og så tager vi et nyt tema igen. Tema er tilføje et nyt tema. Travel. Eller andet. Prøv det her. Installere. Aktivere. Se hvordan det ser ud.
Sådan. Lidt irriterende med menuen, men det er til at leve med. Og det jeg gør, jeg tjekker bare lige hurtigt forsiden. Der er så ikke nogen rigtig side. Nå. Og det jeg vil gøre med menuen her, det er ligesom at lige ændre lidt, så den kommer op på 2 linjer i stedet for 1. Men jeg skal da ikke gøre så meget. Nå, skal vi se om vi kan få lov til at tilpasse det her. Så forsiden bliver normalt, for nu er der ikke noget indhold på forsiden. Ja, Instagram, slet. Det der. Disable. Har den bare slået det tilbage, eller hvad? Forsiden til det. Den står til at være til siden, men den er der så ikke. Godt mærkeligt, mand. Nå, der er ikke noget at gøre. Den fjerner åbenbart forsiden. Det var da helt vildt, mand. Så lad med de temaer der. Ja. Så må vi bare aktivere det normale. Slette de andre. Nu har den så tilføjet 2 temaer, det gør de nogle gange. Tilføje nyt, så tror jeg, at Basco Travel den her gang. Nu kører jeg bare lidt ned, og så ser jeg her. Jeg havde det andet også Blossom, det bliver lidt tvivl, nu tager jeg lidt andet, for det er skyld. Jeg hedder bare Blossom, så prøver jeg at tage... Prøv at tage den der. Aktivere. Hvis du kender nogle temaer, kan du bare bruge dem. Bare max 3 temaer kan bruges til det samme site. Nå, okay. Pænt er det ikke lige frem, men vi har vores rigtige tekst. Dejligt. Menuen ser faktisk fint ud, det ser grimt ud, men det er fint nok. Så det her tema vil jeg faktisk bare sige go for. Så kan man lige gå over og tilpasse sig, om der er et eller andet, man kan gøre. Farver. Det er fint. Godt. Så er der styr på temaet. Widgets og footer widgets. Og det er egentlig bare, at vi går ned i widgets. Og klikker den ud her. Og så plejer jeg egentlig at igen handler det om lidt at mixe det op. Så skal jeg lige sådan sidebaren. Så comments fjerner jeg altid. Slet. Og så normalt plejer jeg at bruge arkivet, seneste indlæg, og så bare ind og gå ind og få den til at vælge nogle flere. Nogle gange bruger jeg arkiver, nogle gange bruger jeg kategorier. Nogle gange bruger jeg seneste indlæg her, og så siger vi 8, og så siger vi, så vælger vi en kategori. Der var den med salg, kan jeg huske, med den kategori. Og så kan man sige, udvalg billede, for at det ligesom bliver lidt anderledes. Igen, du skal tænke på, det er ikke at lave 1 eller 2 3 sites, når man ligesom er oppe på 10, 20, 30, 40, 50, 100, altså det er det samme og det samme, man gør. Nogle kunne man vælge en kategori og gøre sådan her, så er 10 måske lidt meget, når man har billede. Man kan også gøre billedet større eller mindre, whatever. Man kan måske vælge 6. Man kan også godt, at man tog en kategori mere, så det er simpelthen 2 gange. Andre gange, se en gang, så vil jeg bare tage arkivet her. Nogle gange vil jeg tage kategorien. Jeg vil gerne have 2 ting på én gang, så bare så det fylder noget. Søgefunktionen vil jeg beholde, nogle gange vil jeg fjerne den igen, mixe det op. Noten her kan vi godt slette fra sidebaren. Fanden vil den ikke slette? Yes, kan man gøre herover. Her på den slet. Yes, men lad os sige, at her der kører vi søg på. Ofte slet er faktisk søg, men på 1 af 3 af 4 kan man godt lade den være. Men sådan på recent post, om det vil selvfølgelig seneste indhold, og der er det bare vigtigt, at man nogle gange skriver indhold, nogle gange indlæg, nogle gange blog, nogle gange blogindlæg osv. Lad os køre med 7, og så beholder vi kategorier. Og så sletter vi arkiver. Så har vi de 2. Så er der footer section. Og der
kan vi også køre. Så handler det igen også om at mixe det op. Nogle gange skriver jeg bare sommerosenpool og sommerosenpool.com ved. Og så nogle gange tilføjer vi for eksempel en kan vi tage en sideliste. Nogle gange kan man også kategorier ind, eller arkivet ind, bare om at mixe op. Nogle gange skal man også på, når man laver, for kan lige prøve at gemme her. At nogle gange så opdaterer den ikke så meget gjort, så kan man lige rode med cachen, purge all på den der purge all, kom der noget. Nogle gange så sætter den lidt grimt, så den sådan sætter det under hinanden, i stedet for hen af hinanden-agtigt. Ja, men her gør den egentlig fint. Så teksten vi har heroppe, den her, den vil jeg også gerne have nede i footeren, afsnit. Og der kan jo være længere, så kan det være sådan noget linket. Indholdet på siden kan have fejl eller annoncer. Yes. Det var egentlig det. Så ja, så sætter det nogle, så er det lidt forskelligt. Og som sagt, så når det bare hele tiden om at mixe det op, så der er noget forskelligt, så den driller bare altid med en cache. Man kan purge all. Yes, sådan. Så kan jeg se, at jeg faktisk lige glemt at tilføje forsiden. Det er nok fordi, jeg blev forvirret over, at der var så mange der var så mange sider menu, men forsiden skal altid på, så her i sider, vis alle, så gør du forsiden på. Den skal bare ikke hedde så langt, den skal bare hedde, hvad hjemmesiden hedder, så her er det sommerhus med pool. Sådan der, det skal den altid hedde. Så hvis hjemmesiden var Biopejs her, så hedder den Biopejs. Yes. Godt, så er vi igennem det her. Jeg vil sige, i forhold til widgets og footer, hvis du har nogle idéer om noget, du plejer at bruge i stedet for, sådan, så, eller også så kan du også bruge det. Det handler bare om, at der kommer noget forskelligt på, hvor det giver mening. Yes. Sidste punkter. Når AI er ansvar for skrivelse, har vi jo det der, vi lavede på omsiden, det vi har i footeren, det vi har i menuen her. Godt. Og som sagt, meget vigtigt at mixe det op, så det ikke er det samme på hver hjemmeside, og så ikke bruge ordet AI. Yes, så har jeg lige omskrevet den. Så nu er det intern linksdelen, som første er tilføjet plugin. Og der er skrevet her på hver andet site cirka. Og det der hedder YARP, der er kun 2 P'er. Installere. Aktivere. Så det er i indstillinger. YARP. Det gør, det er at tilføje sådan en related post her. Så det vi gør, vi går indstillingerne på det, så fjerner vi hakket der. Vi siger consider. Ændrer tallet til hvor mange den ligesom skal vise hernede på mellem 5 og 8. Så du kan bare se første gang 5, skal man sige. Og så related post, det skal vi bare ændre hver gang. Så hvad har vi her? Har vi kørt meget brugt ordet indholdet. Det tror jeg også vi gjorde på siden. Og her indhold og på omsiden. Så der siger vi relateret indhold. Den er no related, den sletter vi. Og nogle kan det være relateret, nogle kan det være lignende, nogle kan det være indhold, der minder om. Men i stedet for indhold kan du også bruge blogindlæg, content. Så igen, det handler helt om at mixe op, så der ikke står det samme. Ja. Det er det. Save changes. Sådan der. Og sådan der. Hvorfor? Det var sygt så langsomt, den kører cache bare alt. Så det er også purge all. Så er det slået igennem. Godt. Nu kørte jeg hårdt over temaet, fordi jeg ramte 4 dårlige, men jeg var lige hurtigt inde på det, men altså man kan godt tilpasse. Og så nogle gange, det ved du nok, så er der nogle ting, man nemt kan ændre. Klikke af, det må du gerne gøre, så noget engelsk indhold, noget du tænker, der ikke giver mening.
igen også for at mixe det op, som ikke har et standard tema. Nogle gange så lister den for eksempel forfatter, navn, kommentar, adresse, alt muligt. Nogle gange kan man vælge ikke at gøre det. Nogle har sådan authorbox og forfatterbox. Så ja, gerne lige bare hurtigt løbe det igennem, hvis der er noget. Her kan man se, at der ikke er noget, så der er det lige meget. Men ja. Nå, sidste punkt. Og det mærker til her med stjernerne, det er sådan en kommentar til dig. Her har jeg skrevet på hver anden site cirka. På cirka hver andet site. Og den sidste, det er så også et plugin med interne links. Det er det, der hedder Internal Link Juicer. Og det er der, hvor Excel og Google Sheet kommer ind. Det som det gør, det er, at det går ind og ligesom automatisk laver interne links. Så du har en side eller et indlæg, så definerer du, hvad for en søgeord, hvad for en ord, hvad for en sætning, som hver gang systemet finder den på hvilken som helst side på hjemmesiden, så laver den en intern link. Så kan vi aktivere her. Kan de vise, hvordan det fungerer. Biopej skulle det meget gerne køre. Se her, hvis jeg sat op. Så nu så er der indbygget pejs, så linker det til artiklen med indbygget pejs. Kan vi finde en anden eksempel måske? Forhåbentlig. Der, tilbud. Linker den over til Biopej tilbud. Fritstående. Linker den over til fritstående. Biopej fritstående. Så det er sådan det, den gør for os, så vi ikke selv skal gøre det. Yes, det skal lige sættes op, så når man har installeret aktiveret plugin, skal vi trykke tillad og fortsæt. Køre, så vi bare går til kontrolpanel. Så går vi i indstillinger. Det vil faktisk ikke røre ved, så går vi i import export. Og nu bliver det sådan lidt, men altså ja, så eksporterer man hernede de blanke, sørger for at den er markeret, eksporterer. Kommer der en Excel-fil. Men når jeg åbner den i Excel, så fucker E og O. Så det jeg har fundet ud af, hvordan det virker, det er, at jeg åbner den i Google Sheet. Det kan godt være, at du kan have en anden måde, så er det helt fint at køre det, men det der virker på min computer, og det er standard Microsoft Excel, så jeg tror, det vil drille på de fleste. Jeg ved ikke med Mac, men ja, så åbner vi den. Så skal vi bruge URL'en, så det vil gøre, at vi markerer det hele. Nu siger jeg ikke lige Excel og Google Sheet shortcuts, så tænker jeg, at du kender. Men så må du lige slå dem op. Så det vi skal nå op på, det er, at vi skal ligesom have skrevet søgeordet eller sætningen, der gør, at der skal linkes internt. Så her for eksempel er det for eksempel ferielejlighed i København, som vi gerne vil have til at stå. Her er det ferielejlighed Mallorca, her er det ferielejlighed Spanien, her er det hotel i Madrid med pool, her er det ferielejlighed Gardasøen, Lartigi. Og måden vi ligesom kan gøre det nemt og hurtigt for alle sammen. Og nogle gange er der over 500 indlæg eller sådan. Der vi kopierer alle URL'erne her ud over i Excel. Så laver vi sådan en, så markerer vi det der er domæne, som er her til med skråstregen. Kopierer det, markerer alt, trykker Ctrl-H, forsøger at erstatte, søger vi efter den, erstatter med ingenting. Og det samme gør vi bare med skråstregen. Godt se, så er vi nede på resten af URL'en, som er søgeordet. Så skal vi have fjernet bindestregen, den skal erstattes med et mellemrum. Den skal ikke bare erstattes med ingenting, erstattes med et mellemrum. Så er vi faktisk ved at være der. Så skal vi også have rettet AE til E, fordi EO kan ikke være URL, så AE. AA til Å. Og OE til Ø. Nogle gange driller OE til Ø, men det er der ikke noget at gøre ved. Yes. Og så er den næsten færdig. Det vi også skal have gjort, det er, at vi skal lave en version mere. Så det gør, at vi kopierer alle sammen over i en ny fane. Og så skal vi have søgeordet, som hjemmesiden ligesom er. Så i det her tilfælde er det jo sommerhus med pool. Det skal vi også søge og erstatte efter. Fordi vi vil gerne have links på både. For eksempel. Det er fandme svært at forklare, hvorfor i det her eksempel. Det er nemmere, nu har jeg lige taget den med brændeovn.nu. Der kan man lidt bedre se det. Så det vi har gjort her, det er, så kan du se her, den hedder skråstreg lille brændeovn. Så det første søgeord er lille brændeovn. Men det vi så også har gjort, og det jeg mener med, at vi skal have fjernet det søgeord, som hjemmesiden er, det er, at vi også linker ud bare på lille.
Fordi så vil vi få flere links. Det er ikke så tit, der så lille brændeovn. Lille vil stå mange gange. Det er lidt vanvittigt den her. Så her, for eksempel, der er det Morsø brændeovn og reservedele. Så der får vi også fjernet brændeovn, så der vil vi både linke på Morsø brændeovn og reservedele, men vi vil også linke på Morsø reservedele. Den står dobbelt, det skal du ikke tænke for mig over, men ja. Her brændeovn outlet, så vil vi både linke på brændeovn outlet og på outlet bare. Så man kan sige, øvelse 2 vi laver, det gør ligesom, at der kommer endnu flere interne links, og vi vil gerne have mange. Så det vi skal gøre, det er faktisk at tage vores domæne, som jo er her, sommerhus med pool. Igen, det er fandme et dårligt eksempel siden her, fordi at, det har så lange ord alle kategorierne, men så skal vi lige fjerne den der og den der. Og så er det lidt vigtigt, at man lige gør det på præcis den her måde, for ellers så fucker det ord og mellemrum op. Og igen, tænk, det var nemlig sådan noget, i stedet for det her, så må vi bruge det brændeovn, eller biopejs, eller vasketøjsko og sådan noget. Men det første vi gør, det er at lave et mellemrum før, og et mellemrum efter. Og det erstatter vi så med et mellemrum. Det er meget vigtigt rækkefølgen. Erstat alle. Der var en. Så det vi gør bag til, det er, at vi fjerner mellemrummet efter, så der kun er et mellemrum før. Det erstatter vi med ingenting. Og det sidste vi gør, det er at fjerne mellemrummet før, og lave et mellemrum efter. Og det erstatter vi med ingenting. Godt. Det gør så, at der ikke bliver dobbelt mellemrum eller mangler mellemrum. Og igen, den her er rigtig dårlig, fordi hvis vi gør det rigtig fint, så vil vi også gøre det med ferielejlighed og alt det der. Men det gør vi ikke. Det er altid kun det selve domænet er, som åbner poolen. Yes. Håber det giver mening. Nå, det der så er, nu har vi 2 faner. Den første vi lavede uden at fjerne noget, den anden. Så skal vi markere det hele over i Excel. Igen, så skal vi markere det hele. Så over i notesblok, for min. Og så skal vi have markeret det her mellemrum, som de laver i kolonne mellemrum. Ctrl C, så markerer vi det hele. Søger og erstat Ctrl H. Sætter mellemrums ting ind, erstatter med et komma. Og så har vi final liste, som vi kan gå over vores Google Sheet. Og sætte ind. Goodie. Så skulle man tro, at man kan lige tjekke, om det er rigtigt. Du kan se, at ferielejlighed Gardasøen. Hotel i Madrid her. Hotel i Madrid med pool. Yes, så vi filer. Download Excel. Og problemet er, at vi skal stadig have den som CSV. Så den eneste måde, jeg kunne få til at virke, det er at åbne den i Excel her. Og aktivere. Og så skal vi tage den. Gemme den som en CSV-fil. Og så bare kalde et eller andet, så vi kan kende det. Så går vi over i WordPress igen. Her i importet, nu har vi eksporteret, skal vi importere her. Vælger filen fra Excel, ikke fra Google Sheet. Og så indlæser den lige, så siger den fint, du kan begynde, så siger vi tager importeringen. Og så kan vi følge med heroppe i. Det tager ofte lige et par minutter, før den begynder at tygge det igennem, men ja, sådan er det. Så det kan du sige, så kigge om 5 minutter, eller gå i gang med en site med, så kigge lige om 5 minutter igen. Så skal den her meget gerne begynde ligesom at røre på sig, så der ikke står 0%, og så siger den building. Nu giver den lige så lidt par minutter, så kan vi se. Yes, skal vi se, at den linked nu kører den hurtigt, deroppe den rykker, så vil vi simpelthen se, hvor mange links der er. Ja. Og det var det. Jeg håber ikke, det går for hurtigt, det går for langsomt. Jeg kan se her, videoen har taget 38 minutter. Temaerne drillede lidt, så det er der skulle skære noget tid af. Jeg vil også bruge tid på at forklare, når jeg selv roder med det, så tager det et kvarter, 20 minutter ish per site, eller hænger hvor besværligt det er. Måske lidt længere, måske lidt kortere, men ikke fordi jeg forventer, at du gør det på samme tid, men måske ikke de første. Nu ved jeg ikke helt, hvor meget erfaring du har med WordPress'en reelt, så måske forventer nok, de første tager længere tid. Vi skal gerne deroppe i noget tempo i hvert fald, for det giver mening herfra. Der er over 100 sites. Der er også nogle andre, hvor det ikke sådan er eksakt domæner, som vi så det kigge på senere, men til at starte med dem her. Ja, håber det giver mening, så må du spørge endelig, og vi køber stykker igennem, se
er noget, du synes giver mening, når du synes er fint, når du laver et stykker, tjekker dem lige igennem, spurgte hvor lang tid det tager, så se om du kunne gøre det på en tid, der giver mening, også for til priswise, og selvfølgelig forstå det tager noget tid at køre det igennem, men yes.